så læser de det ikke, eller glemmer det, eller hvad de gør, de tager ikke med i deres videre politiske arbejde. Det er da skandaløst. Det er da også skandaløst, at når Fødevareministeriet bliver opmærksom på, at der er altså et rigtigt problem, og ringer over Justitsministeriet, så får man at vide, at I kan få navnet.